Hej, jeg hedder Amanda, jeg læser erhvervsjura på mit andet semester. Jeg var en af de personer, som slet ikke vidste, hvad jeg ville læse. Jeg valgte erhvervsjura, fordi jeg synes, det lød som en spændende uddannelse. Mit råd det er, at man bare skal kaste sig ud i det. Man kan aldrig være 100% sikker, og det er helt okay. Ja, jeg kan hjælpe med, hvordan det er at gå fra gymnasiet til universitetet, og hvordan studiemiljøet er her.